Okay, vi er Sigrid, Nina og Amanda, og vi vil gerne bevise, at arealfunktionen er en stamfunktion. Og det står i paragraf 41,9, som lyder: for en ikke-negativ kontinuer funktion f, defineret i et interval a til b, er arealfunktionen a en stamfunktion til f. Vi vil vise, at arealfunktionen er differentiabel med differentialkvotienten f af x0. Altså vi vil vise, at a af x0 er lig med f af x0. Det vil vi så bruge tretrinsreglen til. Arealfunktionen a er området af det her areal under grafen x fra a til x. Yes. Og det første del af tretrinsreglen er, at man skal bestemme differentialkvotienten, og det er altså denne her, vi har her. A af x minus ax 0 over x minus x0. Yes. Ja. Og nu vil vi gøre noget ved differentialkvotienten, for at vi kan sige noget om, hvad den går imod, når x mod x0. Og derfor så vil vi kigge på nogle forskellige arealer og opstille nogle muligheder. Først så vil vi kigge på det gule areal, som hedder a af x minus a af x0. Og vi kan nemlig se, at det er det her stykke, fordi a af x er hele arealet fra a til x. Men hvis man så trækker stykket fra a til x0 fra, så bliver det gule areal tilbage. Ja. Og så vil vi kigge på et andet areal, som vi kalder det grønne areal. Og det er det, som vi kalder f af x gange x minus x0. Og vi finder det her areal ved at gå lodret op fra x på x-aksen, indtil vi rammer grafen, og derudfra tegne en vandret streg ud til y-aksen. Og det punkt, som den rammer ud på y-aksen, kalder vi så f af x. Og nu kan vi så se, at det grønne areal, det er større end det gule areal. Så kigger vi på et tredje areal, som vi kalder det blå areal. Og det blå areal, det er fra f af x0 til, som hedder f af x0 gange x minus x0. Og der går vi igen op fra x0 på x-aksen, indtil vi rammer grafen, og går så vandret ud til y-aksen, og det punkt kalder vi så f af x0. Nu kan vi så se, at det blå areal er mindre end det gule areal. Ja. Og så vil vi finde differentialkvotienten i B, i areal B, som var det grønne areal, og i C, som var det blå areal. Så hvis vi først finder den for B, og så sætter vi den op, som vi havde før, hvor der står, at ax0 minus a af x minus a af x0 er mindre eller lig f af x gange x minus x0. Og så vil vi gerne isolere f af x, og derfor så dividerer vi med x minus x0 på begge sider, og finder derfor differentialkvotienten for det. Så gør vi det samme med det blå areal, hvor vi siger f af x0 gange x minus x0 er mindre eller lig a af x minus a af x0. Og så isolerer vi igen, men her er det så f af x0, som vi isolerer, hvor vi så dividerer med x minus x0 på begge sider, og finder dermed differentialkvotienten a af x minus a af x0 divideret med x minus x0. Okay, trin 3. Vi vil nu se, om der findes grænseværdien for differentialkvotienten a af x minus a af x er 0 over x minus x0, når x går imod x0. Den bliver så, differentialkvotienten bliver så sat ind imellem f af x0 og f af x.
Differenskvotienten følger altså med, da den er klemt ind imellem de to funktioner. Så når x går imod x0, går f af x mod f af x0, fordi den er kontinuer. Så a af x minus a af x0 minus x0, altså vores differenskvotient, er klemt ind imellem f af x og f af x0, og derfor går differenskvotienten også imod f af x0, når x går imod x0. Ja. Så nu har vi bevist, at a af x minus a af x0 over x minus x0 går imod f af x0, når x går imod x0. Altså er a af x differentiabel, og mærke af x0 er lige med f af x 0. Det vil sige, at a af x er en stamfunktion til f af x. Og den er differentiabel på grund af, at den har en grænseværdi, når x går mod x0. Ja. Ja, det var det. Bevis slut. Done.